Nej. Så kom så. Du ved den ikke inden. Ja, der var noget over det. Prøv at se om du kunne savle lidt mere. Så kan jeg bedre lige dårligt det. Prøv at tage lidt af gurkesaft i munden. Åh, oh, please. Dårlig imitation. Åh, den er på YouTube nu. Skrøv Jan, så når Jan engang han søger for sit eget navn, så finder han den. Ja.